For OK der er det vigtigt, at vi har en stærk samarbejdspartner i ryggen, der kan hjælpe os, når vi er presset. Mit navn det er Kasper Vores Langmad. Jeg arbejder i OK som chef for salgs- og kundecentret i Privat. Før Valeur kom ind i billedet, havde vi en anden samarbejdspartner, som hjalp med overløb på vores telefoner i vores spidsbelastninger. Den partner, vi havde på det tidspunkt, var mere hjælpsom med de mere traditionelle del af forretningen med vores tankområde, fyringsområde. Så vi ønskede en partner, som kunne være mere hjælpelig med kundeservice-ting som besvarelse af spørgsmål, blandt andet med den nye indefrysningsordning, som kom til os i efteråret. Der kunne Valeur hjælpe os bedre end vores IT-partner. Den effekt, Valeur har til at kunne hjælpe os, det er, at mange af de kald, som ryger videre fra os, når vi har travlt og bliver håndteret over ved Valeur, jamen de bliver løst. Kunden kan gå videre med deres ærne, frem for at det bliver sendt retur til en telefonbesked til os, som gør, at vi skal kontakte kunden igen. Der hvor Valeur skilte sig ud, og det der gjorde, at vi valgte at gå med Valeur, det var muligheden for, at de kunne gå ind og hjælpe os med at besvare kunderne. Vi kunne stille en platform til rådighed, så de kunne se gængse informationer på vores kunder, og derved svare, samtidig med at vi fik en lille kerne af et dedikeret team, som var forlænget OK-medarbejdere, så det blev et forlænget kundecenter. Men når behovet var der, havde de mulighed for at kunne skubbe flere mennesker ind og hjælpe på vores kaldene. Om jeg kan anbefale Valeur til andre, det kan jeg i hvert fald. Vi ser ens på mange af tingene. Når vi har brug for hjælp, så reagerer de hurtigt. Vi ser en stor værdi i at få Valeur ind som samarbejdspartner. Det er også den rejse, OK er på, fra at gå fra et traditionelt brændstof- og olievirksomhed til at være en spiller i den grønne omstilling.